Og nu så skal vi altså have alle løberne på en sidste gang, inden vi siger endelig farvel her fra Staples Center. Men lige for at vende tilbage til spørgsmålet om, hvad vi egentlig synes om kvaliteten af konkurrencen her, Henrik. Hvad er sådan din vurdering? Jamen altså ingen tvivl om, at det er meget, meget, meget dygtige unge mennesker, vi har her til VM. Fantastiske spring har vi set. Og fantastiske pirouetter og spiraler og også super gode programmer. Men det er jo sådan, at man føler ikke, at man har set en Michelle Korn eller en Katarina Witt eller en Tove Ladine. Det er personer, som der er meget langt imellem. Og jeg vil sige, Juna Kim er virkelig, virkelig dygtig. Jeg ved ikke, om hun er en legende, eller bliver det. Men der er altså nye spirende talenter på vej, og der er jo ingen tvivl om. Altså Patrick Chan, som vi talte om tidligere, det er jo virkelig, virkelig høj kvalitet. Altså hvor hele parken er der. Men altså masser af lovende unge talenter, vil jeg sige, og der er ingen tvivl om, at det bliver rigtig spændende til næste år ved OL. Jo, og det er jo sådan i alle, kan man sige, genre af, man kan også sige skuespillere. Altså der er jo kun ganske få, som vil blive husket igennem historien, men jeg synes stadigvæk, kvaliteten har været høj. Jeg synes desværre, der har været for mange kicks. Og det er jo det, vi talte om, Henrik, om det så er kommet i takt med, at presset på løberne og kravene til løberne er blevet simpelthen så hårde, måske lidt for hårde efterhånden. Så i takt med det ser vi altså også flere kicks, end vi umiddelbart måske har gjort førhen. Ja. Altså reglerne er jo virkelig med til at bestemme, hvordan det går sporten, og der programmerne er spækket med elementer, og der er ikke meget tid til koreografi i programmerne længere. Især i kortprogrammet har det været et problem, og de har også fjernet nogle af elementerne efterfølgende. For det var altså sådan, at lige så snart man gik i gang med at koreografere et program, og man følte, at nu var man kommet i gang med at lave noget, der var en lille smule specielt, så fandt vi hurtigt ud af, at der var slet ikke tid til det. Man kunne lave 2 bevægelser, og så er det om at sætte fart på ned til det første spring. Og det er jo altså også fordi, at man ved, at en trinsekvens varer for eksempel omkring 20 sekunder. De fleste pirouetter varer mellem 8 sekunder og 14 sekunder. Et spring kræver cirka 20 sekunder, og så kan man begynde at regne det sammen, og så er der altså ikke plads til meget andet end de elementer. Så kan man svinge en arm eller gøre et eller andet i en indgang eller en landing, men programmerne bliver meget ens, og der er mange diskussioner omkring det her konstant. Alle steder, både i medierne og på Facebook. Ja, helt sikkert, ikke? Og man kan sige, jeg kan huske tilbage til netop dengang, hvor man havde en John Curry og en Robin Cousins. Jamen helt sågar Peggy Fleming, Dorothy Hamill, hvor der var plads til de der lidt unikke, personlige ting, som lige var deres varemærke. Og det er der ikke rigtigt i dag. Nej, der var jo slet ikke de regler dengang. Nej, altså, og det er jo sjovt nok, fordi når man er til seminarer og så videre der, så er det de gamle film, der bliver hævet frem. Altså, det er ældre ting, man får at se helt tilbage fra 60'erne, 70'erne og sågar på 40'erne, hvor man så personer med en utrolig personlighed, og som mestrede altså pirouetter helt fantastisk, men hvor de fik lov til at vise tingene og holde positionerne længere og så videre her. Nu har løberne jo travlt med at vise 28 forskellige positioner på forskellige skær. Ja. Og nogle af de positioner, de laver nu, de var simpelthen ikke tilladt for år tilbage, fordi at der regner man den position for at være forkert. Ja. Men det er altså en diskussion, man kan... Det er i hvert fald noget, vi har op hver gang vi er samlet trænere og dommer. Men man kan sige, at kvaliteten af det skøjteløb, der er i dag, og især efter figurerne jo stoppede i starten af 90'erne, altså der er jo ingen tvivl om, at det er nogle springbomber, der er kommet frem. Ja. Altså, og fantastisk kvalitet af skøjteløb. Ja. Jeg kunne godt tænke mig, at man gik lidt tilbage nu og bremsede hele det der med, at så skal der være det ene og være det andet, og så meget, og vi hiver i arme og ben. Men det kan man jo diskutere, som du siger, Henrik. Men i hvert fald er det slut her fra verdensmesterskaberne for USA i Los Angeles. Jeg er blevet meget underholdt i løbet af ugen. Det håber jeg også, at I seere er derude. Og som jeg nævnte i starten af opvisningen her, så er vi jo tilbage til næste år. Det er den 18. til den 24. januar med Europamesterskaberne i kunstskøjteløb. Det er i hvert fald med garanti. Og så håber vi måske, de også viser lidt for Grand Prix-turneringen næste sæson. Slutningen på år 2009 her. Og så bliver Evan Lysacek
Der er altså sikret en guldmedalje til USA, præsenteret som den sidste herre. Jeg har fået Lakers trøje på, og det er fordi det træningscenter, hvor vi træner i år i USA, det er under samme tag som Lakers basketballspillerne og Kings hockeyholdet. Så de har garanteret givet ham en trøje nu i forbindelse med titlen. Sejt gået. Henrik, vi siger tak for nu. Ja. Og tak for en god uge og på gensyn igen. Om ikke andet med 100% garanti ved Europamesterskaberne i kunstskøjteløb i januar måned 2010.